Det kan virke så nemt at sparke bolden i mål. Men det har Horsens haft store problemer med i denne sæson. Bare 19 gange havde den gule fare scoret før dagens kamp, og det gjorde Horsens til det mindst scorende hold i Superligaen. Vi har arbejdet på det i løbet af ugen, og vi ved godt, at indimellem så ligger det lige uger, og det håber jeg selvfølgelig, at når man først får den første prikket ind, så løfter det hele sig, og det håber jeg selvfølgelig på, at det lykkes for os i dag. Horsens var også meget agerige i eftermiddag. Som sædvanligt så kom de med masser af fysik, og de ville så gerne have netmæskerne til at blafre. Hjemmeholdet fik også den første chance. Det var Jude Nwodo, der her slipper fri. Men ikke ligefrem verdens bedste afslutning. Vi skal dog se mere til nigerianeren senere. I transfervinduet der hentede Horsens Charles Tadji, og han fik en drømmestart på sin nye hjemmebane. OB'erne de gik ikke rigtigt til ham, og det udnyttede han. Værsgo 1-0 til Horsens. Charles Tadji han har erfaring fra Bundesligaen, og nu har han altså også et Superliga-mål på CV'et. Og målet det gav mod på mere. Denne gang så ville Tadjis makker vise, at han også godt kunne, Jude Nwodo. Men igen så svigter det altså for angriberen. OB kom efterhånden lidt bedre med, og de fik også en rigtig god mulighed for at komme på måltavlen i første halvleg. Til sidst så ender den hos Emil Larsen. Stor chance, men også en kæmpe stor redning fra Frederik Rønnow. U21-landsholdskeeperen, han viser altså formatet her. Og så til en situation, der stadig bliver diskuteret i Horsens. De vil nemlig rigtig gerne have straffespark. Dommeren sagde nej, men Nwodo han mente noget andet. For me it's 100% penalty because he didn't get the ball, he only got my leg, and of course sometimes it's like this, you expect something like this from the referee, sometimes they give you, sometimes they don't give you. Den lille mand med nummer 11 kom dog på benene igen, og det var også ham der fik første halvlegs sidste chance. Det er en rigtig god solotur for nigerianeren. Men skal vi lige gentage det igen, det der med effektiviteten, den sad altså ikke helt i skabet. I anden halvleg der skubbede OB Baskim Kadri lidt længere frem på banen, og han fik nogle gode chancer. Først den her, og han var faktisk også med i den næste. Måske OB's allerbedste spil i hele anden halvleg. Ender altså til sidst hos Kadri, men igen en ny kanonredning fra Frederik Rønnow. Men han var ikke den eneste, der kunne hive store redninger frem. Jesper Christiansen, han ville også lige markere sig. Han har haft en lidt vanskelig start måske i OB med flere skader, men her der viser han altså, hvordan han ser ud i topform. OB-keeperen han måtte dog give fortabt nogle minutter senere. Horsens i angreb, og det er Spelman her, der kommer til at holde den inde. Her redder han den lige nøjagtigt, og så, ja, hvem andre? Jude Nwodo. Endelig lykkes det altså for nigerianeren at få scoret. Well, I've been waiting for this moment for a very long time, and I'm very happy to see myself score today. And of course, the most important thing for me is the 3 points for the team, which I'm very happy today. Og det blev til en hjemmesejr. OB fik aldrig rigtig rejser. De havde simpelthen ikke flere kræfter efter en hård uge. Horsens derimod, ja, de fandt endelig noget skarphed, og de fik 3 gode point i bundkampen. Kan I føle jer lidt mere sikre nu? Jamen, der er stadigvæk lang vej. Altså, jeg kigger ikke så meget på det der. Altså, jeg kigger på vores præstation, og hvis det er retten visende, det vi har lavet i de første 2 kampe, jamen så får vi et rigtig godt forår. En uge med 3 kampe og 1 point. Hvordan vil du evaluere på ugen her? Ja, det er en dårlig uge. Det er en dårlig start på foråret. Det er det skidt ved at spille 3 kampe på en uge, det er, at man på bare en uge kan gå hen og få lavet en dårlig start. Og det har vi gjort. Vi har manglet noget snit i vores spil og lidt vildskab undervejs.